De har det her tilbud om, at man kan få en North Face taske ved at indbetale 2 euro, og så bliver man lige pludselig medlem af noget. Nu vil jeg prøve at se, om man kan cancel, fordi jeg har snakket med dem en gang. Det er simpelthen så forfærdeligt. Altså, man skal virkelig passe på. Man tror, man får et godt tilbud for 2 euro. Og når man så går ind og nærlæser, hvad der står, så står der lige pludselig, at man skal betale 44 euro om 3 dage. Det er... Jeg ser om de har, og nu er jeg inde i mails, så kan jeg ikke engang tjekke om det er cancelled. Det er så meget svineri, det her. Det er det, der hedder en abonnementsfælde. Okay, nu fik jeg da endelig en besked om, at... nu skriver de, den ophører den anden i 5. De er simpelthen så grove. Det er simpelthen så langt ud, det her. Godt, jeg har spærret mit kort.
Se om de har sendt mig en ny. Se, nu er det lige pludselig sendt mig en ny igen. Nå, nu kan de godt finde ud af, at min medlemskab er afmeldt. Før skriver det den... Altså, de er simpelthen så frække. De er så frække, de prøver på alle mulige måder. I skal altså passe på jer selv derude. Altså, det her det var den første, jeg fik. Hvor man så nærlæser. Okay, jeg har lige betalt 2 euro. Så står der her, den bliver fornyet den 21.4. med 65 euro. Det var den ene, de gjorde den med 2 gange. Og her er den anden med 44 euro. Så det vil sige, at jeg vil miste omkring en 600-700 kroner. Så ja, I skal virkelig passe på hinanden. Og vi skal passe på hinanden, mener jeg. Og ja, det er det, jeg gør. Jeg viser jer, hvad der er sket. Pas på hinanden derude. Jeg elsker jer alle sammen. Det er nogle, undskyld mit sprog, nogle forbandede svin uden en samvittighed, som er ondskabsfulde. Som stjæler dine penge på din konto. Ha' det godt alle sammen. Hej hej.